Halløj alle sammen, og velkommen til noget endnu mere moddet Minecraft sammen med La Revenes, som står lige der. Og jeg har undermålet, undskyld, jeg har tabt stenen ud af hånden. Slap af, Revenes. Mens jeg lige flygter fra Revenes og beder til mit liv, så kan jeg sige, at serveren er sponsoreret af Crafty Host. Hvis du køber 4 måneder, så får du 2 måneder gratis med. Jeg er overlevet. Vent, jeg har ikke tænkt mig at jagte dig. Nå. Slap lige af, ikke? Bare stille dig roligt, ikke? Stille dig roligt. Træk dig. Men jeg kan ikke lige have noget svært for ham. Men det vi skal i gang med her, mens vi lige har været off cam, har jeg lavet sådan en combustion engine her. Wow! Fordi det er bare noget, der vil noget. Og Raven har sagt, jeg har fundet lava. Og jeg har ikke set det lava endnu, så og vi skal ud og se, hvor langt vores lille ven er. Vent, du hopper bare ned der. Jeg har... Ej, jeg skal ikke prøve. Du er dum, altså. Hvorfor er jeg dum? Ja, du kigger bare den anden vej. Jamen, jeg skulle lige ud og se, hvor langt vores lille vand var. Det er fyldt med monster herude! Det er fyldt med monster! Åh, okay, slap af. Han graver, mand. Ja, jeg tager dem til 10x10. Shit. Nå, jeg ligger lige og sover. Nede i jorden. Mhm. Du skal ikke stå oven på mig. Så sover jeg også på dig. Og Miss Ravenous kan man se på kortet igen. Det her, hun tøffer lidt rundt. Nå, men prøv at se her. Vent. Prøv at se. Det er hul der, ikke? Mhm. Jamen det er jo ikke... Det er dernede. Helt dernede for enden. Helt nede i bunden. Og så... Faktisk... Lige her. Og så lige ned. Lige her og lige ned. Så er der lava. Okay, så det er jo der, pumpen skal stå. Sådan cirka, ikke? Sådan cirka, jo. Jo. Skal vi bare have pumpen til at kunne ramme dernede, jo? Nå, jamen det... Klarer du fint, Vinder, ikke? Det er du god til. Nej. Jeg har gjort den her klar, så den bliver fyldt med lava. Nå, Lexus. Lexus. Jaaas. Lexus. Lexus. Jeg ved, der ligger lava lige hernede under. Ja. Det er sådan set fedt nok. Skal du bare have tyk igen? Nej, jeg siger, det er fedt nok. Det siger jeg bare tyk. Ja, jeg kan godt sige, du er tyk, hva'? Skal jeg sige, du er tyk, hva'? Det er nu. Og hvis jeg havde været Miss Ravenous, der havde jeg været skuffet over dig. Det havde hun altså ikke. Jeg havde, siger jeg. Ja, ja. Men du er ikke Miss Ravenous, vel? Nå, men jeg siger, jeg havde været. Ja, ja, men det er du ikke. Det hele handler ikke om dig, vel? Det kan du godt se. Jo. Det gør det ikke. Nå, nu vil jeg... Lava! Hvad laver du? Ikke noget. Okay. Nå, vi skal ned og grave, fordi vi skal have fandt en masse redstone og... diamanter og... Ja, måske skal jeg tage en spand vand med, det er meget rart. Må have en spand vand med. Tænker jeg et eller andet sted. Okay, lad os se, hvad der er vores lille vind holde nordvest. 10x10. Hvis vi så lige gør sådan her en gang. Sådan der. Jeg tror faktisk lige, at jeg bruger det redstone, jeg lige har fået af dig, vind. Bare grave. Hey Vind, du har en død ven herovre. En død? Ja, ham der står på muren. Ja. Jamen det ved jeg ikke, det må være min sjæl, der er der. Har du solgt din sjæl? Nej, min sjæl. Jamen har du solgt din sjæl? Ja. Til? Du må da have solgt den til noget. Okay. Du har solgt din sjæl til Miss Ravenous. Ja. Jeg har ikke forstand på det her. Jeg skal have læst op på det. Nå. Bare skal bruge dem her hen igen. Ja, nu er jeg savner med de andre modpacks, det er, at man slipper for at klikke sin hamper frem og tilbage. Når man skal opgradere den. Mining speed 4,7. Hvad laver du, ven? Jeg bliver nervøs. Nej, du skal ikke være nervøs over for mig. Er du sikker på det? Ja.
Står ikke, hvorfor den ikke venter, virker. Ah, ja, fanden. Okay. Nu har den vi kan lige mining speed op til level 64 her engang, og så går vi sådan noget og miner. Vind, hvis jeg finder noget, er det sådan noget, du gerne vil have? Sådan noget, du sådan står og mangler? Pasta. Hvad? Pasta? Ja. Ej, alt. Nå. Vi skal bruge alt, jo. Okay. Men cobblestone skal du nok ikke bruge, kan jeg gætte mig til. Nej, det har jeg. Okay. Hvor du er, så tager jeg på gravende eventyr. Tag med os på eventyr! Okay. Vind, jeg tror lige, at du skal på den lukket en gang. Nu ved jeg da, hvorfor det er transportpipe. Det er jo transportpipe, jeg har fået. Det er jo ikke waterproof. Hvor er jeg bare dum? Ja. Det lyder nok rigtig nok. Nogen, der vil have flint. Sådan der, så har vi fundet det. Vi har fundet kov. Nice. Men det er da bare cancer, du der. Sådan. Okay, det her graveling, det er faktisk ved at komme på nervene. Og så har vi fundet Tintin. Var der nogen steder, vi har meget kaktus? Ja. Ja. Hos Miss Revenas. Fordi jeg skal lige bruge cirka 56 yeah. stykker. Så meget tror jeg har. Sådan. Det er svært. Sådan. Where are you, Miss Rivenes? Derhjemme. Det er også det, hendes far med. Jeg har 9. Det virker til at starte med. 11. Jeg går helt ned under. Sådan. Halløj! Fanden af. Assej, tak! Det var så lidt. Jeg tror ikke, jeg er med. Jo. Vil du mere? Nej, jeg skal bare lige se hvorfor. Har vi også det der, og det der? Nej, sig det løgn! Hvad? Du kan ikke lave kaktusgrønt på den normale måde. Jo, det kan du da, du skal... Godmorgen, Vind! Godmorgen, Vind! Godmorgen, Vind! Jeg skal bruge grøn kaktus... eller kaktus green, skal jeg bruge. Det kan du da bare få. Har du det? Har du det? Ja. Jeg har 3 på mig, så tror jeg, jeg har en op på kisten. Har jeg ikke lige lagt... Nej, jeg har ikke mere. Det er fordi, jeg brugte det til min... Se, det er nice. Ja, når hun har tingene, det er vildt, ikke? Jeg synes også, det er imponerende. Hun har dog ikke de ting, jeg skal bruge. Ja. Rolig nu. Jeg kan høre lava. Men den virker. Jeg er i gang med at tømme søen bag os. Jeg ved ikke hvorfor. Er der virkelig ikke noget, man kan bruge kviksøl til? Det er virkelig sådan, bare have det. Jo. Jeg har det, men jeg kan ikke bruge det til noget. Stop. Der er noget, jeg glemte at sige, ven. Der er noget, vi glemte at sige. Hvad så? Hvad vi glemte at sige? Du ved du, hvad der sker om en måned? Om faktisk under en måned? Der skal du ud og skide? Nej, det er også det. Hvad sker der om en måned? Der sker det, at der er NPF-billetter. Nej. Der bliver om en måned? Om under en måned. Okay, det er næste uge. Ja, jeg skulle til at sige. Det er sidste under en måned. Det er på søndag. Det er næste søndag. Du vil sige på søndag, fordi jeg regner med, at det her kommer ud i løbet af ugen. Okay, det er på søndag. Kommer der billetter til NPF. Og hvis du godt kunne tænke dig at møde Vind eller jeg, eller Miss Rimmernes, så synes jeg bare, at I skal købe en billet. Så vil vi være der i hvert fald hele weekenden. Nu sidder du og siger noget, og som jeg så skal til at sige ja til nu. Jeg har jo sagt, at jeg vil ikke vil med til NPF i år. Vind. Ej, jeg skal med.
du skylder pizza, så du har ikke noget valg. Jeg skylder pizza. Og det skal vi ikke komme ind på, hvorfor. Jeg dummede mig. Ej, det er også lige meget. Pizza er godt. Så er det lige meget, hvad for en grund der er. Det er en længere historie. Det skal vi ikke snakke om nu. Nej, nej. Så derfor er du stadig tvunget til at komme. Om jeg så skal hente dig. Nå, så det vil sige, at du faktisk gerne vil hente mig? Jeg kører gerne til Bornholm for at hente dig. Hvad? Gud, der er en omvej for mig. Jeg tager så rundt lige nu, fordi jeg... Hvorfor er det så svært at finde lava? Hvad mener du? Der er masser af lava. Jeg har fundet lapis. Lava, ikke lapis. Var det ikke det, du sagde? Jeg synes, det var det, du sagde. Det er Ravenous, der har bygget der. Ja, okay. Laver du hul i mit hus? Nej. Men? Jeg har ikke lavet hul i det. Jeg har lukket det til igen. Du siger, du lavede hul i mit hus. Ja. Der er en forskel. Men? Ja. Har du opført dig ordentligt, ikke? Det gør jeg altid. Nej. Du vil ikke. Eller ved jeg, for Miss Ravenous efter mig. Ja, det har du allerede i forvejen. Nej. Jo. Nej. Nu gider jeg ikke. Nu siger du, jeg skal skide af. Åh, rib. Nå. BT, det går godt, det her! Det gjorde det. Nå, men der er jo masser af lava her, jo. Godt så. Jamen, Ravenous, jeg skal bare op herfra igen. Okay. Var det en hensyn? Det kommer til at blive godt, det her. Det kommer til at blive godt, det her. Det ved jeg ikke, jeg graver på. Jamen, jeg siger. Det kommer til at blive godt, det her. Jeg har fundet diamonds. Vi skal bare bruge en masse kaktusgrønt. Så, Miss Ravenous, så skal du bare i gang. Jeg er nu. Jeg har ikke mere. Kaktus altså. Men hvis nu du havde sagt det for 10 minutter siden, så havde jeg fortalt det med, at jeg fandt ude... Jeg har fundet diamonds. Der ligger den største farm lige ved siden af... Eller det største område med kaktus lige ude foran Sutum. Vi skal bruge en masse kaktusgrøn. Jeg har to kaktus. Ved du hvad, jeg kan godt kunne tænke mig, det vi fik lavet de der golden bags der, så jeg slap for at hele tiden skulle kaste med sten. Så laver vi da bare. Åh ja, fordi det er jo også bare lige til jo. Det er det så. Ja. Hvis du har noget guld. Det er altså ikke bare lige til. Jeg sad og kiggede på det den anden dag. Det er ikke bare lige til. Men jeg har fundet guld. Jeg synes vi alle sammen skal lægge os til at sove. Okay, så kan jeg godt lige finde de her fine diamanter, jeg også har fundet. Ej, diamanter, dem har vi masser af. Jamen, jeg har fundet flere af dem. Det var godt. Så nu, nogle af jer, der skal bruge græsklokser. Nej, ikke lige på stående fod. Jeg fandt da en Densen Diamonds. Så nu har jeg 17. Wow. Så, men hvis vi har rigeligt, så beholder jeg da bare dem alle sammen. Nej, men du kan bare gemme dem et sted. Så du ikke finder dem, eller hvad? Nej. Men kaktusgrøn, hvor langt er vi med det? Jeg har to kaktus. Vi skal bruge cirka 53 i det hele. Ja, jeg har ikke mere kaktus end det. Ikke lige nu i hvert fald. Den er ikke så hurtig, okay? Mere kaktus. Vi skal have fundet kaktus. Kaktus. Vent. Jeg tror, du skal søge hjælp til det kaktus der. Portalen til Sygtum. Altså sådan... Jamen, så må du tage til... Nogen må tage til Sygtum og tage det, han har. Tag alt Sygtum. Jeg tror ikke, han har noget. Men, Nej, men der er en kæmpe farm ved siden af Sygtum. Så du kan tage til Sygtum før. Jeg har fundet flere diamonds, vent. Niso. Ej, diamonds. Ja, yeah, prosit. Og prosit for resten.
Sådan, da-dan, da-dan, da-dan. Må det ikke sådan noget? Åh, det bliver godt det her! Hvorfor bliver det godt her? Jeg får også noget at vide. Jeg får aldrig noget at vide. Jeg har fået lidt aluminium. 19 diamonds. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge dem til. Nå jo, det er rigtigt, jeg skal bruge dem til at lave alt det elektronik der. Nå, men nu ved jeg i hvert fald, at pumpen står klar til at pumpe alt lavaen op, når vi så får en masse kaktusgrønt. Så det må jeg ud og finde jo. Men hvad skal du bruge det til? Ravenous. Nogle gange har jeg lidt ondt af dig. Jamen, jeg er helt blæst i dag, ven. Du bliver nødt til at lige at forklare dig, så jeg også forstår det. Men du ved, man bliver lidt skør af at grave huller. Ja, det er derfor, jeg satte en robot til det. Wow, jeg har 13 kaktus på mig jo. Hvorfor er der ingen, der siger noget til mig? Jeg burde lave en ekstra robot, der kan grave. Ja. Men se, men jeg skal have min automatiske æggefarm. Og hvorhen over ved sygdom sagde du, der var... Der ligger et kæmpe område lige ved siden af ham. Næsten. Du er selv på kortet. Sådan, da-da-da-dan. Da-ga-dan-dan. Er det derude i ørkenen, du tænker på? Ja. Ja. Husk at tage vand. Så er det bare det, jeg har ingen bad. Ah, men jeg har masser. Det må jeg lige have fundet. Ja. Ja, den portal er sponsoreret af Cytro. Ja. Frøken, ja, jeg håber ikke, I er gift endnu. Nej, ikke nu. Nej. Miss Ravenas, havde du noget mad, man måtte sådan få med på eventyr? Er det ikke fedt, at der er nogen, der tager kærlig hånd om dig, ven? Jo. Ah, grave huller, jeg elsker at grave huller. Nu skal jeg her. Værsgo. Åh, mange tak! Åh! Så er der festmåltid. Jeg tror, jeg er nået til det punkt, hvor jeg faktisk har fundet alt for meget. Har du fundet alt for meget? Ja, jeg har fundet rigtig meget. Det kan man ikke. Jo, man kan vel. Man kan aldrig finde for meget. Jeg skulle lige finde, hvad jeg kunne bruge det til. Jeg tror lige, at jeg laver rørene om. Det er rørende, hva'? Ja, det er faktisk rigtig rørende. Så tror jeg, at vi har mere redstone. Nice. Sådan. Jeg lader lige... Jeg tror faktisk... Jeg laver lige gravemaskinen ned under jorden. Jeg tænker lige højt, at hvis jeg nu skal bruge en masse mere kaktus, faktisk. Det må jeg ud og finde. Nå. Hvad er arbejde? Hvad? Jeg har arbejde selv. Det lyder ja. Skræmt. Ej, det er virkelig. Så jeg mangler salat. Hov, den skal jeg have med. Ah, men nu beder jeg dig. Jeg får dig trip af alt det her. Gravel. Nå, jeg skal lige over have lavet et sværd over, ved jeg. Jeg har vist lidt liggende inde i min kiste og et diamond sværd. Nå, men så tager jeg bare diamondsværet med. Jeg går ud på kaktusfarm! Sådan Jeg siger dig, at hvis man kunne få en bøde for at smide med sten, ikke? Så har jeg fået en bøde. Så havde du været i fængsel. Så havde jeg været indsat for livstid. Det er helt sikkert. Det er spændende det her. Egentlig det lyder meget mere spændende end det jeg render og laver. Jeg er på jagt efter kaktus.
Det lyder også rigtig spændende, ven. Kan jeg love dig for det? Sådan. Au. Jeg får en labis. Nej. Så skal man lige af med alt det, man lige har gravet. Jeg tror faktisk, jeg er nået til det punkt, hvor jeg har... jeg er begyndt med at have fuld inventory. Det skal, så jeg skal ikke særlig meget til. Så jeg tror faktisk, at jeg lige holder en pause for det her graveri her. Og så tror jeg lige, vi finder en... der er guld her. Det skal jeg lige have med. Sådan. Nu går vi ovenpå, fordi nu skal der simpelthen laves en masse gøjl. Ah, dejligt med lidt graveri. Men jeg tror faktisk, næste gang... så tror jeg faktisk, vi laver noget nyt vind. Det vi gør... hvad sker der næste gang? Næste gang. Til næste gang, så kan I stille en masse spørgsmål nede i vores kommentarfelt, og så besvarer vi en masse spørgsmål. Det eneste, vi skal gøre, det er bare at stille et spørgsmål, I har lyst til at stille, som... ja. For eksempel, hvor gammel tror I Vinds lille robot er, eller alle mulige sjove spørgsmål. Det er I helt vildt frisk på. Så gør I bare det. Det vil jeg faktisk... jeg vil se frem til det. Så det er jeres lille opgave til næste gang. Tusind tak, fordi I så et afsnit herindefra, og som I havde lidt lækkert. Hej hej. Oh.